joiner mig lige nu herinde i soveværelset, fordi i dag der er planen, at jeg godt kunne tænke mig at komme lidt mere på plads med hensyn til puslepladsen heromme bag mig. Jeg kan godt mærke, at nu går jeg ind i uge 36 i morgen, når jeg står her, og det her med redebyggeri, det kan jeg godt mærke presser sig lidt på nu, og det har det faktisk gjort længe. Nu kunne jeg ikke tænke mig bare at sige, det gør jeg i morgen, det gør jeg næste uge. Så nu er det dagen, hvor jeg godt kunne tænke mig at få gjort noget ved det her. Pyntet hylderne, der er blevet sat op, sat puslepuden på, og virkelig bare lige få pyntet det lidt, fordi jeg godt mærker, at det er på tide. Jeg har faktisk også akkurat i dag bestilt en masse produkter hjem til puslepladsen. Alt det her med cremer og SOS-creme og zinksalve, tror jeg, vi har. Jamen, der er alt muligt lotion og alt muligt godt. Jeg har bestilt sådan en stor pakke fra mærket, der hedder Lille Kanin. Og jeg har hørt rigtig godt om det. Nu synes jeg også bare, at produkterne ser rigtig godt ud. De er meget neutrale, passer sammen, når man nemlig køber et sæt. Og som I så i sidste video, så har jeg købt dem her. Og det synes jeg bare kunne være fint at have produkterne stående i en af de kurve her oppe på bordet. Så det er det der med let tilgængelige produkter. Det tror jeg godt. Jeg kan ikke få vejret. Jeg kan seriøst ikke trække vejret. Jeg kunne også godt tænke mig snart at få pakket hospitalstasken op. Jamen, der er meget, der skal gøres. Også fordi, jeg ved bare, lige pludselig skal jeg føde, og så har vi intet på plads. Og det kan jeg ikke magte. Jeg har fået filmet et par clips, imens det her er blevet gjort lidt i stand. Det gælder både spejlet, da vi hang uroen op, og da vi hang de små hylder op, der er på væggen herover. Så jeg tænker, I kan få lov til at se det, og så kommer vi i gang med resten. Hvis I lige skal få lov til at få jer en lille mave-update, det er der mange, der spørger efter, så kan I få lov til at se den her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med min arm, for det er nemmest at se. Mit hår virker sådan helt statisk i dag. Det er godt nok irriterende. Men maven er her. Uge 36 i morgen. Ja. Det er blevet en stor mave. Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte. Måske det skulle være en lille timelapse, vi sætter i gang. Jeg tror, det er det nemmeste. Og ellers så kommer jeg over og snakker mere en gang imellem. Den er meget fin. Så ligger den der. Og den hadede blæsband er hernede. Det fungerer fint. Og så har vi den lille fine musikuro, jeg købte for... Det vil jeg være lang tid siden, faktisk. Den tænker jeg, kan hænge på en af hylderne her. For en fornemmelse af, hvordan det ser ud indtil videre. Blæsbanden står som sagt i kurven der. Jeg ved ikke lige, hvorfor de ligger der, men et par stofblæer. Og så har vi ellers fået puslepuden på. Vi har fået spejlet op. Moonibamsen har jeg bare lige sat der. De kurve, jeg har købt, står her med lidt forskellige ting. Der er nogle blæer, der er nogle dry wipes, normale vådservietter. Produkterne, jeg har købt, kommer til at stå i den her. Vi har uroen her fra Bali. Jeg kunne godt tænke mig, at der var nogle mere farverige bøger måske op på den øverste hylde. Ellers har jeg lige nu stillet Done by Deer, elefanten, der musikuroen hænger her. Så har jeg hængt den her lille aktivitetsrangle og en lille cardigan på en bøjle. Det er egentlig bare, hvordan det ser ud for nu. Vi skal også have en anden form for natlampe, så når vi skal op og skifte hen om natten. Så fik jeg nået bare en smule her på puslepladsen, som I så. Og jeg lige skiftet til en anden top, og det har jeg, fordi at jeg tænker lidt at tage i WeShop'et. Kom ud for at gå en god tur, og så lige det der med at have en destination. Det synes jeg er vigtigt. Jeg hader at gå en tur, hvor jeg ikke ved, hvor jeg skal hen. Så det tænker jeg at gøre. Tag i WeShop'et, se om de har et eller andet tøj til
en gravid stor mave. Også bare lige for at få lidt luft. Jeg kan godt mærke, at jeg har en lille smule hovedpine, og jeg har det rimelig varmt. Men jeg tænker, at jeg tager jer med, så må vi se, om jeg kan finde noget, eller så må jeg jo bare hjem igen. Men kameraet her bliver pakket i en taske, og så skal vi bare ud af døren. Jeg er kommet hjem igen fra WeShop'et. Jeg fandt absolut ingenting. Jeg var lidt i tvivl om den blå og grønne kjole, men alligevel så følte jeg mig bare alt for stor i den. Her i graviditeten, der kan jeg bedst lide at have meget tæt siddende stramme tøj på, fordi jeg føler mig bare som et kæmpe telt i alt andet. Ja, det er jo en følelse, jeg selv sidder med. Jeg sendte billedet til min mor, hvor jeg har den på, og hun syntes, at det var så fint, og skrev bare køb med det samme, men jeg følte mig bare ikke tilpas. Jeg ved, at hvis jeg købte den, så ville den bare hænge i skabet, og det er jo ligegyldigt så. Så jeg endte med at tage tomhændet hjem. Nu ligger jeg lige på chaiselongen, har jeg vitterligt lige kommet ind ad døren. Skal lidt drikke, skal et eller andet spises. Og så er planen også, at jeg vil, eller at Christian og jeg vil sætte autostolbasen ind i bilen. Jeg ved ikke, om det bliver i dag eller i morgen. Det kunne også være fedt at få samlet højstolen. Papkasserne er i lejligheden. Det vil nemlig også være fedt at komme af med det pap der. Og ikke mindst, så tror jeg, det er meget fedt lige snart at få autostolbasen i bilen. I hvert fald monteret. Men vi aldrig. Tænk, hvis jeg en dag går i fødsel, og vi ikke har sat den på plads. Jamen, det kan jeg slet ikke overskue. Men for nu skal jeg lige slappe af. Jeg er også lidt forpustet. Jeg er jo også bare ved at være længere henne, end ja, jeg nogle gange lige tænker over. What's up, what's up, what's up? Endelig har jeg fået fast til at samle det der. Vi har lige fået den ind ad døren. Det er løgn, der har stået der flere uger. Planen er, at vi i dag skal have styr på en masse praktiske ting. Mm. Der er cirka en måned til termin. Tanken er lidt, at vi både skal have styr på stolen her i dag. Det er en stol, hvad kalder man? Højstol. En højstol med babyindsats. Og så kunne jeg også godt tænke mig, det kunne Christian også gøre, få autostolen i bilen. Ja. Og i hvert fald basen. Ja, og så skal vi have pakket ind. Taske. Hospitalstasken. Fordi i princippet så kan Amanda føde når som helst lige nu, hvilket er lidt sketchy i forhold til, vi ikke har en taske klar. I ved jo, at jeg er mesteren til at samle ting, så det her bliver mega nemt. Altså, stolen er mega fed faktisk. Ja, det er den faktisk. Hold op. Det er et magasin, ikke læse. Ja. Jeg ved, om det er svært. Altså, helt seriøst det gør. Det er egentlig bare lige her, det står. Det er en side instruction. Nå. Easy. Nem. Det er lige noget, du kan lide. Ja. Se, her sidder man. Er det ikke fodskammen? Det kan faktisk godt være. Vi skal faktisk næsten ikke engang bruge noget, så. Gud ja, vi skal jo ikke engang have fodskammen på, jo. Vi pakker lige alt ud. Det tror jeg, vi gør. Nu pakker jeg nummer to kasse op. Nej. Look at this. Jeg prøver bare lige, at jeg kan ramme den her. Åbner lige den her op. Er den vej, jeg skal vende? Det går jeg ud fra. I forhold til hjulene, hvor bukket er, skal vi nok lige se. Altså ryggen? Nej, det er omvendt, er det ikke? Er hjulene derhenne? Nej, det er der ved dig. Så skal jeg også. Så det tror jeg er omvendt. Det kan godt være, at vi kun når for samme højstol. Nej, jeg er god sådan. Mm. Så skal vi have den her på, smuk. Babyansats. Babyansats. Mm. Hold da. Sådan der først. Så skal vi have de her ned. Hej. Skal du bare stoppe sådan noget, tror du? Mhm. Det kan godt være, at jeg bare lige skal vende tilbage, når du er færdig. Okay. Så. Ja, det skete. Den sidder fast nu. Hvordan skete det? Med lidt hjælp for dig. Ja, der var lidt mere simpel måde at gøre det på. Jeg synes, det ser mega hyggeligt ud. Ja. Jeg tror, du må bare. Ja. En lille puslespil. Ja. Helt derovre, eller derover. Jeg ved det ikke. På, au. Gik lige ind i vores skab. Så
Altså det fede er, at den kan stå i hjørnen her. Nå. Det er faktisk godt. Så er der en god gang oprydning. Godt klaret. Ja, der er lige en masse pap. Ja. Så kan jeg ringe lidt til ham hurtigt. Okay. Christian og jeg har fået samlet den der højestol, og nu har vi besluttet os for at køre ud til Siden Strand, selvom at vi ikke talte særlig godt om det i sidste video. Men det er fordi, der er faktisk rigtig pænt herude, når man lige kigger de rigtige steder. Men det, der er planen, det er, at vi skal sætte autostolbasen i. Vi skal få installeret den her omme bagved. Så har vi faktisk også taget kamera med, og jeg har taget en masse outfits med, fordi hvis nu vi lige tænkte, at det var sindssygt pænt, så kunne vi måske tage nogle billeder. Nogle graviditetsbilleder. Nogle billeder med en pæn kjole af maven. Alt det her. Men planen er først og fremmest at få sat den her base til autostolen i bilen. Og Christian er forresten lige ude at tale i telefon. Det er derfor, jeg lige sidder her alene. Så holder vi herude. Ja. Vi skal have autostolen i. Og det er det, der skal ske nu. Ja. Og vi har alt her omme bagved. Vi har hele luten her. Ja. Alt, hvad der skal bruges. Der er faktisk også et spejl og sådan en beskytter til sædet. Ja. Yeah. What? Det er, er det en bil, eller hvad? Åh, jeg fik lige mega gøjs på. Den lå, den lå på sædet. Så er den der. Okay. Jeg er spændt på, hvor nemt det her bliver. Det er det. Var det det? Nej, den viser også grøn herovre. Nå, ja, så jeg tror altså, at det er fint. Der var noget med alt muligt fancy med den her. Hvis det er rødt, er det forkert. Hvis den viser grøn, er det rigtigt. Ja. Så kom vi så langt, i hvert fald af hvad vi tror. Ja. Og så kan vi altid lige undersøge lidt. Ja. Og vi kan høre din far ad. Ja. Det er fordi, der følger sådan nogle her med. Nå, ja. Der følger sådan nogle her med, men vi ved ikke, om det er sådan nogle ældre biler, fordi det ligner allerede, der er sådan en her inkorporeret i. Så vi skal lige have hørt min far, når det er. Ja, din far, eller så må vi tage kærebørn, fordi det sagde de også. Hvis de har spørgsmål, så må vi tage derind. Så må vi bare komme derhen. Ja. Good to go. Så kan man lidt få en fornemmelse af det, at der er selve basen. Men prøv at se, så skal det op og sidde her. Ja, så kan man se hende i bagspejlet. Ja. Ja, så det er derfor, vi lige kan se, hvad hun gang i. Ja, eller det der med sådan grader, så ved man, okay, er det fordi, der er gylp ud over det hele, eller fordi hun bare lige har tabt en sut? Ja, og det her, det er bare sådan noget film her. Det bliver rigtig tilfredsstillende for en. Ja. Men skal vi prøve at sætte selve stolen i? Yep. Bare lige for at få en fornemmelse af, også, hvor meget det fylder. Og... ja. Ja. Se, det her det er kalesjen. Ja. Ligesom hvis det er en eller anden dyr web. Det er rigtigt. Så. Klik. Ja, det er jo så bare det. Nice. Så sidder den. Så kan hun sidde der nu. Bum. Jeg sidder lige og skal til at spise min frokost, men det er dagen efter det sidste, jeg så. Vi fik ordnet en masse praktisk i går, både højestol og autostol. Nu står selve stolen herovre, men basen blev sat i bilen. Og jeg har i dag fået hentet pakken med de produkter, der skal stå på puslepladsen. Så jeg tænker lige, at vi skal have produkterne på plads. Og så kan jeg også lige tale småt om, hvad vi har gjort med hensyn til puslepladsen. Fordi der er nogen, der har spurgt omkring, hvor den ene plader fra, hvor kommoden er fra, alt det her. Så jeg tænker lige, at vi kan gå derop bagefter og ordne det sidste. Så har jeg spist min frokost, jeg er kommet ovenpå her ved puslepladsen. Og tænker bare, at vi skal åbne pakken, så kan jeg jo passende lige vise, hvad jeg har købt. Her kan I lige få lov til at se, hvad for nogle produkter jeg har købt hjem. Det er sådan en pakke, jeg har købt, hvor der er alt. Så vi har en blæskiftcreme, noget bad- og babyolie, bad- og shampoo, en fed creme, normal lotion og en SOS-balm. Jeg ved ikke lige med det her bad- og shampoo og måske den her bad- og babyolie skal ned på badeværelset, men de resterende produkter, de kommer op i kurven her, så det skal jeg egentlig bare lige have gjort. Og her har vi simpelthen lige det færdige resultat for nu. Jeg er lidt træls over, at der ikke er noget på den øverste hylde, men der tænker jeg måske, at der kan stå nogle lidt farverige bøger, og så skal vi også have skaffet et eller andet form for lys her, til når man skal skifte om natten. Og udover det har jeg også bestilt et navneskilt hjem, som kommer til at hænge et eller andet sted. Jeg ved ikke, om det bliver derinde i det hjørne, eller om det bliver her. Men det vil jeg jo selvfølgelig ikke sætte op endnu. Der er også et maleri, der skal herop med noget omkring hendes navn, så det vil jeg heller ikke sætte op endnu. Så jeg ved godt, det ser lidt tomt ud, men
Det skal nok blive fint og færdigt. Jamen, sådan er jo ikke nogen, der skal være her sådan fast. Vi sover faktisk også med de her to, så de kan dufte lidt af os. Vi har uroen fra Bali af, som simpelthen er så smuk. Og så kan det også godt være, at jeg med tiden tager noget af det her op i en af kurvene eller på bordet. Jeg tror faktisk, det eneste vi ikke lige har er noget til hendes negle. Det har vi ikke lige fået skaffet os endnu. Men der er ekstra bleer her. Der er flere af de her dry wipes. Overvej også, om man skal have skaffet sig en termokande eller et eller andet form for lille fad, hvor vi kan have noget vand. Men for lige hurtigt at gennemgå det her, det er altså Hemnes-kommoden fra IKEA, hvor jeg har fundet de her greb, som også er fra IKEA. Udover det har vi selve puslepladen her, så den lige bliver det længere kommoden, hvilket også betyder, at der er det stykke her om bagved, men det gør ikke mig noget. Men den er fra, jeg kan ikke huske, om det hedder Hoppe Kids. Det er noget i den stil, tror jeg. Men det er egentlig bare en, jeg har samlet. Og så kan den ellers bare lægges oven på kommoden her. Og så har vi det lille skyspejl, jeg tror rigtig mange har. Og jeg mener, at jeg købte det inde hos Villavejen. Og det er egentlig bare det færdige resultat. Ikke det vilde, men jeg synes, det ser meget sødt ud. Og når det så er sagt og vist, tænker jeg bare, at jeg slutter videoen af her. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se os komme bare lidt mere på plads. Trods at det har været lidt forvirrende med et par dage, men jeg håber, det går. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like og skriv en kommentar ned. Og følg kanalen, hvis du ikke gør det i forhånd. Der er også min Instagram, jeg opdaterer lidt på. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste video. Hej!